Ikke mindre end 4 skoler lægger lokaler til Kop Danmarks mange unge fodboldspillere. Det er Gilboskolen, det er Handelsskolen, det er Strandgårdsskolen og Vejlebroskolen. Og Michael, du er teknisk servicemedarbejder her på Vejlebroskolen og har forberedt jer på alle de her børn, der kommer. Hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået fint, og vi har et godt samarbejde med officials også. Og der er selvfølgelig et stort kæmpe arbejde i det med at koordinere med lokaler og få det til at passe og sørge for, at der ikke ligger flere personer i lokalerne, end der må. De bruger lokalerne til hvad? Til overnatning eller hvad? Spisning eller hvad? De bruger lokalerne til overnatning. Hvad sørger I så for? De skal jo ikke, kan jo ikke bare ligge på gulvet. Jamen, de har selv madrasser, men så låner de over i idrætscenteret madrasser derovre. Hvad har I gjort her op til forberedelserne? Hvad er det, der har været vigtigt for jer? Det er, at vi har fået den der belægningsplan, så vi er sikre på, at der ikke er flere i lokalerne, end der må, så vi har beviser på, at så vi kan komme og sige til dem, at det går ikke, hvis der ligger flere folk i lokalerne, end der må. Det vil sige, at forberedelserne er egentlig ikke så store. Det er mere, når det slutter, der er måske mere arbejde ved det. Ja, der er en masse oprydning, fordi der er ikke alle sammen, der er lige gode til at rydde op. Men der har vi så blevet enige om i år. Der skal jo officielt være sådan mere på, og vi er heldige, tror jeg, denne gang at have nogle gode officielt her, som også er med på, at der skal være ordentligt. Nu er I jo flere teknisk service medarbejdere, der er på opgaven her. Jeg ved, som du sagde, at du går hjem snart, men der er en anden, der overtager. Hvor lang tid er han så til? Til kl. 8 i aften. Og du kommer så igen? Kl. 7 i morgen tidlig. Og så er du der hele dagen? Til kl. 15. Hvad er dine opgaver, når du går sådan rundt i lørdag? Jeg skal, hvis der er et stoppe toilet, jeg skal fjerne affald, gå en tur rundt og se, om der ligger affald. Og så hvis officielt mangler noget toiletpapir og sådan noget, så skal jeg sørge for, at de får det. Og lukke rengøringen ind, hvis der er nogle steder, de ikke kan komme ind. Er det et stort arbejde, når Kop Danmark er på besøg? Ja, det er det. Det er et kæmpe arbejde, fordi du skal være på hele tiden. Og holde øje med, at de ikke slæber møblerne ud, fordi det er der, altså, det gør de en gang imellem. I år tror jeg, jeg har bedre erfaringer i år, tror jeg, fordi nogle gange så har vi altså været uheldige, hvor de der officielt har været lige glade. Men du håber på, at det går godt i år? Jeg håber på, at det går godt i år, ja.